Hej og velkommen til Trilles Corner. Vi er i gang med et navneleg, hvor I kan vinde 10 kroner. Det er den største pulje so far. Og i dag skal vi gætte et ord på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bogstaver. Det starter med et, det er så spejlvendt lige nu. Men det ordner tv'et, ja, det starter med S og slutter med T. Og her har vi den flotte præmie, man kan være så heldig at vinde, hvis du kan gætte ordet på 11 bogstaver, starter med S og slutter på T. Og tiden starter nu, så vi... Og timeglasset er begyndt. Det er en mønt for 2005, og værdien er 10 kroner. Ja. Og I kan ringe ind på 666 888 554. Og timeglasset, det er begyndt. Det rasler. Og tiden går. Og ding! Vi har en, der ringer. Trilles Corner. Hej, det er Bettina. Hej Bettina. Hvad vil du gerne gætte på? Skraldespand. Lad os se, om det kan stå der. Sofia, gider du? S-K-R-A-L-D-E. Spand. Det er rigtigt, nej. Det sluttede ikke på T. Desværre. Held og lykke en anden gang. Han er rigtig fortsat goddag. Ja, det var jo som sagt ikke skraldespand. Og som sagt, timeglasset kører stadigvæk. Og den er ved at være fyldt op. Og det er stadigvæk 11 bogstaver. I bliver nødt til at gætte det. Det starter med S, slutter med T. Hvad kan det være? Vi kan give et lille hint. Det har noget med en menneskekrop at gøre. Du ringer linjen igen. Ja, hallo, det er Trilles Corner. Hej, det er Nikolaj. Hej Nikolaj, hvor gammel er du? 12,5. Ja, så er du lige gammel nok til at være med, for man skal faktisk være 8. Jeg vil gerne gætte på 6 bombe. 6 bombe. Safia, lad os se, om det er det rigtige. S-E-X-B-O-M-B-E. Nej! Det var desværre det forkerte svar, Nikolaj. Okay. Kan du have en rigtig god dag? Ja. Hej. Desværre. Forkerte svar, søde Nikolaj på 14 år. 12 havde. Jeg tror, det er blevet tid til at give et ekstra hint. Et ekstra hint. Vi har og vi satser puljen med en lighter også oven i de 10 kroner. En lyserød lighter. Kan det være rigtigt? Gevinsten er stor nu. Det er top, hvis der er nogen, der vinder. Så vi har her første hint. Det er noget fra en menneskekrop. Ja. Og næste hint. Det er 2 ord sat sammen. Det første er fra en menneskekrop. Andet er noget, der ofte sker, når du har drukket for meget Jack Daniels. Eller tequila. Eller i Trilles tilfælde bare hostesaft. Spis mange mælkesnitter. Ja, og hvis I stadigvæk sidder derude og undrer jer over, hvorfor I kan komme igennem, så er det fordi, I selv skal gætte det sidste endebogstav i telefonnummeret. Og I kan vælge mellem 1 og 10.000. Og til dem, der har gættet det, hvis de undrer jer over, hvorfor I kan komme igennem, så er det fordi Trille har en fræk lille snak med Telebarn i øjeblikket. Det er hvad der sker. Hun hænger på linjen. Hvad? Hallo. Det lyder som, der er nogen igennem. Hallo, ja? Trilles Corner. Jeg vil gerne gætte... Søren, du skal ikke ringe til mig, når jeg er på arbejde. Jo. Nej, jeg ringer. Det er ikke Søren. Så jeg kan høre det dig. Nej. Hvem er det så? Louise. Louise. Hvem er Louise? Louise hvem? Det er Louise. Louise hvem? Louise Fabricius. Louise! Louise. Ej! Hej Louise, Var det har du ikke igen? Jeg tænker lidt, at det er ordet af tømmermænd. Tømmermænd. Noget på kroppen og noget med, hvor du drukker. Vi starter, og det er T-Ø-M-M-E-R. Desværre. Det var desværre ikke det rigtige ord. Det var ellers tæt på. Ellers Men tæt du på. er velkommen til at prøve igen, hvis du Fat kan Girl komme Walking in igang the til det. Studio. Og vi har et teknisk duel! Nå,
Skal vi prøve en sidste vinder, hvis du lige lægger på? en sidste gang. Godt. Ses. Og I har nu til timeglasset kører. Det er spændende. Er der nogen, som kan ramme det rigtige bogstav, det rigtige ord? Og vi prøver, telefonen ringer. Hallo. Hallo, det er Trine Skovne. Ja? Det er Nikolaj fra Fyn. Ja, Fyn. Ja, hej Nikolaj fra Fyn. Hej. Hvad vil du gætte på ordet? Jeg tænkte på, om det havde noget med tissekone at gøre. Ja. Ja, den tror jeg lige, vi kan give dig. Ja, og du sagde, at det var noget med Jack Daniels, hvis man drukker for meget af det. Ja. Og mælkesnitter. Skedeopkast. Ding, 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 ding. S-K-E-D-E-O-P. Vi skal lige se, om det er rigtigt. 2 sekunder, Nikolaj. Okay. Fra Fyn. Jeg kommer fra Fyn. Ja. Det er rigtig godt, Nikolaj. Ja. Nu skal vi lige se, om du har fået det rigtig svært, så du vinder 10 kroner og en pink lighter. Skideopkast! Ding, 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 ding. Fantastisk. Ved du hvad, Nikolaj? Du har simpelthen vundet en lighter og en 10'er. Jeg tænkte på den der 10'er, ikke? Ja. Om I ikke kunne veksle den til 2 5'er. Nej, desværre. Nå, så er det okay. Godt. Kan du have en rigtig god dag, Nikolaj? Vi ringer dig op efter udsendelsen og beder om din adresse. Okay. Hej, hej. Hej. Det var jo heldigt, at vi fandt en heldig vinder. Og Trille, hvad laver du ude i studiet? Ja, det var jo så heldigt. Og nu vil vi gerne sige farvel for denne omgang af Trilles Corner. Næste uge er du så heldig at være med til en Sebastian Vand. Og et tomt brilleetui. Og det skal være... Du skal være virkelig heldig for at vinde det. Og en flot Napoleons hattet af papir. Præcis. Ha' det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej.